jeg har jo lige lavet One Man Show. Ja. Jeg har en joke, hvor jeg nævner dig. Okay. Jeg taler om den der dumme påstand med, at alle asiater ligner hinanden. Og siger, det gør de ikke. Jeg kan sagtens se forskel på Gawain, Alexandra og Simon Juhl. Men jeg kan forstå, at det ikke altid er tilfældet. Nej, at folk kan... At folk kan skille dig fra andre. Nej, altså, jeg har jo tilsyneladende været med i Den Store Bagedyst. Ja. Og jeg kan også... Mere end én gang, ikke? Jo, jo, fordi at på et tidspunkt er der en flot, høj asiat mand, som hedder Miki. Ja. Som så tilsyneladende også nu har et småkageprogram, hvor han lærer børn at spise ren sukker. Ja. Der har jeg ligesom, hvis man tit går på bøssebar, som jeg gør. Ja. Det er bare lidt sjovere og hurtigere på mange måder. Ja. Der var en meget, meget sød mand, som for det første prøvede at give mig en drink, som hed Hytten ved den brune flagstang. Og derefter så prøvede han hele tiden at prøve at få nogle opskrifter ud af mig. Og jeg har ligesom, det sidste stykke tid har jeg også på lidt forskellige medier, ligesom givet udtryk for at vise, at når jeg ikke har lavet fjernsyn i mange år, så har jeg faktisk arbejdet i køkken. Ja. Så det kunne jo godt være, at du ved, men det var bare meget omkring dessertkøkkenet, vi arbejdede. Ja. Og han var sådan en mand, som når han pegede på en, så, altså for det første er det altid lidt skræmmende, når en mand i wife-beater læderbukser med overskæg peger på en sådan her. Og hvis det så går hen og bliver sådan en her, ja, så begynder man sådan at sige, 260 gram smør, 1-1, 100 gram mel, lidt bagpulver, en lille smule hasselnødder, og så skrabet vanilje. Tak for i aften. Ja. Og det er så en ting, og jeg har mødt Miki flere gange, ja, og ham og hans mand er bare, prøv at de er de sødeste og rareste og dejligste mennesker, altså de er helt fantastiske. Og fik du en opskrift så, som du kan bruge næste gang? Nej, nu siger jeg bare 1-1, 250 gram sukker, mel, smør. Ja. Og så får du en grundmasse, du kan komme noget på. Der har så til synligheden også været en rigtig sød sådan mortype med i Den Store Bagedyst, som hedder Rosa. Så sent som for to uger siden på jagt, er der sådan en... Jagt i Danmark kan være rigtig, rigtig smukt, og så kan det også være noget utroligt falderet, noget, hvor der er nogle rige advokater, der står i lotentøj og pisser ned af sig selv, imens de halvstive prøver at affyre nogle våben, de aldrig nogensinde har haft i hænderne, altså lige før den dag, de gav 500.000 for det. Og der er jeg så på jeg kalder det tvangsjagt, fordi både dyrene er blevet tvunget til at blive skudt der, og så er alle os, der er her, ud over godsejeren, er også tvunget til at være der. Ja. Ja, det stemmer. Søren? Søren, vi laver lige sådan noget program her. Det var et liv. Jesus og lus. Jeg har ikke råd til at betale koda på internettet og det der. Nå, men der blev jeg simpelthen af en fuld sagfører. Altså nærmest lagt an på, som værende Rosa fra Den Store Bagedyst. Det gør han aldrig mere. Nå, men altså sådan en småirriteret asiat med skarpnat våben. Ja. Men han fik også bare 1-1, 250 gram mel, 260 gram sukker, 260 gram smør. Lige i hovedet? Lige præcis. Kabød. Du nævnte tre mennesker, da vi talte i telefon sammen, som du var blevet genkendt som. Ja. Og de er ikke alle sammen asiater, lad mig sige det sådan. Der er den her. Prøv lige at se, hvor dejlig hun er. Prøv lige at se, hvor smuk han er. Altså, Miki og mig kunne sgu da godt altså have været. Så er der den her. Ja. Hvad så der, man? Hvad så der, hvordan går det der med det pis der? Sådan noget med at rappe noget double to mens it flows der. Er du oprigtigt blevet genkendt som Uso? Ja, mens han stod lige ved siden af mig. Vi står... 82-10! Tilgården der. Hvad hedder det? På det tidspunkt... Hvad så? Osama, han er jo blevet en meget, meget veltrimmet, flot ung mand nu, ikke? Ja. Han er det, jeg selv altid siger, at nu er han rigtig integreret. Og på det tidspunkt, der havde vi nogenlunde samme... Sten eller kost, man. Der er noget, ikke? Kost, hvad der?
total mindfulness og yoga. Han går faktisk meget til yoga. Er det rigtigt? Ja. Nå, men der er vi begge to lidt mere pæreformer på det tidspunkt. Og der står vi ved min opgang og ved at låse os ind. Og så kommer der bare sådan en gut forbi, og så siger han bare, hvad så der, mand, Uso? Og så vender jeg Uso som der, hvad så? Og så kigger han, og så går han lige forbi, og så giver han mig high five. Der er engang en, der kom over til Thomas Warberg og sagde, hvad så, Tobias Dybvad? Så han sagde, jeg er ikke Tobias Dybvad, men jeg tror måske, at du vil gå med ham der. Og, så peger han, måske ved du, hvem han er, og så peger Warberg på mig, og så siger personen, nej. Det er for mange, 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 mange år siden, der var jeg en helt anden. Vi har været til en nytårsfest, og hvor der så er en drink, der hedder hesteskrig. Er der nogen, der ved, hvad det er? Nej, det er snaps og amfetamin. Jeg har aldrig været bange for nogen af delene. Men som grundreglen er, når man starter på sådan noget, aldrig blande. Det vidste jeg ikke, og etiketten var flot. Og vi er til fest inden den der pizzeria derinde ved Rådhuspladsen, der hedder Vesuvio. Der, hvor man får money-age, bare man kigger på menukortet. Allerøverst op, der ligger en kæmpe stor lejlighed. Ja. Og der var der nogle af mine kammerater, som havde arrangeret nytårsfest. Og det var skide hyggeligt faktisk. Fordi det var meget uprætensiøst. Det var sådan, men så lige så kom der nogen, som så havde alt muligt med. Og de havde blandt andet også sådan, nogle flasker, der hesteskrig med. Det der så sker, det er på det tidspunkt nede på Rådhuspladsen der kl. 12. Hvis der er nogen, der har været på Rådhuspladsen, så det er jo en krigszone. Altså, det er jo helt forfærdeligt. Men der har jeg så tænkt, at skal han sgu slippes løs, mand. Hold kæft, ja. Hej, hvor er det fedt det her, mand. Så jeg faktisk bare i nogle bermudashorts. Og så maler jeg en skydeskive på maven. Ja. Og så ballrer jeg ned på Rådhuspladsen. Det lyder pragtfuldt. Og der står nogle rigtig tunge drenge, og du ved, smider sådan nogle kanonslag ned i sådan nogle skraldespande. Hvor den første, jeg ser, der smider sådan en skraldespand, der løber op hen og losser skraldespanden efter ham. Og så vender han sig om og helt tatoveret af masken, og har guldtænder og sådan noget. Jeg tænker, hold da kæft, mand. Ram her. Jeg stiller mig bare op sådan her. Ja! Ja! Og en af kammeraterne er gået efter, for ligesom, og han kan bare slet ikke kontrollere, fordi jeg er bare... jeg er fri nu, det er nytår. Hvis jeg havde tatovering af ansigtet, og du gjorde det der, så ville jeg tænke, han er sindssyg ham der. Ja, men det var også... Det var jo så... jeg kan ikke rigtig huske... Altså, de ting, jeg har fået fortalt den aften, så jeg ikke fortælle, fordi jeg ved ikke, om det er rigtigt, men der er åbenbart sket mange mærkelige ting. Hvor med alting er, jeg vågner på den tidspunkt i linje 14. På vej ud mod mig selv. Ja. Næste morgen, sådan ved 2:50-tiden om formiddagen der, hvor jeg står i en eller anden tydeligvis kvindes trøje, bermuda shorts, badesandaler, og så og står der i bussen, og kan slet ikke hænge sammen, vel? Og det er sådan ligesom der, hvor jeg kommer til mig selv. Hvis jeg nogensinde har prøvet at tage snaps og amfetamin sammen, så ved jeg også godt, at så... Når det ene sætter ud, så var det andet lige lidt længere, så man er ikke helt frisk sådan her. Sådan leger de ikke sammen, de to ting, desværre. Men der vågner jeg så i bussen på vej hjem der, og så kigger jeg mig bare sådan... Der, hvor man kan kigge sådan i vinduet, så kan jeg bare se, at jeg har den der Marie-høne på. Og hvis der er noget, der er sjovt, så er det, når mennesker med så tykke kinder som mig har elastik på her. Og så derfor besluttede jeg mig. Nej. Jeg tror bare, jeg bliver ved med at enten lave mad nytårsaften, eller tage optræde. Det er en meget god idé. Jeg elsker bare, at du sidder der med skydeskive på maven, og det, kvindetøj og bermudashorts, og tænker, ej, hvor pinligt, jeg har en Mariehøn på hovedet. Det var, jamen, det andet, det var nej, meget... Nej, jeg har haft den på hele tiden. Ja, lige præcis.